Hvordan går det herovre? Hvordan går det herovre? Vi skal ikke filme endnu. Jeg rører ikke ved dig. Du er ikke dig, du elsker mikrofonen. Ja, jeg er med her. August, vi begynder. Eksperiment. Nu skal han holde godt fast. Ellers ryger alt vand ud. Ja. Det lykkes. Nej, han laver en stor fejl. Jo. Nu skal jeg se. Der er stadig noget i. Nu skal jeg se, om glasene passer. Okay. De passer ikke godt nok. Nu skal jeg godt. Og nu gør han det. Nej, det lykkes. Vi begynder. Jonas han har noget blå og bare noget helt varmt. Og nu er her sådan papir. Så nu er jeg prøvet at sætte på blå vand og hælde det over i det hvide. Det varme vand, se om det kan holde. Og så prøver han hænder for, så de blå vand ryger ned. Og du starter bare, Jonas. Og det går fint nok. Er du klar, Jonas? Prøv bare at trække det stille. Så stille. Og så hiv for satan.